Hey, hvad så? Albert Dylan her. Vi laver simpelthen live session af Smuk Uden Filter med PPD-drengene. Er vi klar? Ja. Jeg har været ensom i lang tid nu. Lidt efter en pige, der kunne give mig ro. Pludselig var du der i din sommerkjol på en strand i Åbenrå. Fandt dig under navnet Camilla Kanon. Du havde mange likes, for du lignede en million. Spurgte om du ville hjem i min swimmingpool, så vi kunne tage et billede på min flamingo. Vi kunne være perfekte, vi kunne være så ægte. Du kan ikke benægte, vi kunne få en million likes. Vi kunne tage et billede til Instagram, Instagram. Vi kunne lave en boomerang, boomerang. Du kan bare gøre din ting, gøre din ting. Ja, yeah, for baby du er smuk uden filter. Vi kunne lave throwbacks, throwbacks. Brug så mange hashtags, hashtags. Pige du gør mig helt væk, helt væk. Ja, yeah, for baby du er smuk uden filter. Jeg kunne invitere dig til Disneyland, hvis du aner scene, er jeg Andersen. Baby du er så smuk, ved præcis hvordan vi får tiden til at gå. Vær goals, baby, kun os to. Få så meget fame for en enkelt på Aarhus. Kunne du tage med hjem i min swimmingpool, så vi kunne tage et billede på min flamingo. Vi kunne være perfekte, vi kunne være så ægte. Du kan ikke benægte, vi kunne få en million likes. Vi kunne tage et billede til Instagram, Instagram. Vi kunne lave en boomerang, boomerang. Du kan bare gøre din ting, gøre din ting. Ja, yeah, for baby du er smuk uden filter. Vi kunne lave throwbacks, throwbacks. Brug så mange hashtags, hashtags. Pige du gør mig helt væk, helt væk. Ja, yeah, for baby du er smuk uden filter. Ligegyldigt om du er med eller uden filter, skal du huske, du er smuk, som du er. Du er både smuk med og uden filter. Hvis du er der herfra, live session Albert Dylan. Tak fordi I hørte med. Husk at hoppe ind og høre sang på Spotify, så bliver vi glade. Tak for det.